Vi har arbejdet med et projekt, hvor det er sådan, vi skal finde ud af, hvordan AC Horsens de kan styrke deres forhold til unge i lokalsamfundet. Og nu vil vi præsentere nogle forslag. Første forslag, det er at arrangere et arrangement, hvor det er sådan, at de unge de får en del af VIP-loungen, hvor det er sådan, de kan sidde i under en kamp, og der er noget stemningsmusik, og hvor de kan købe mad og drikke. Under kampen kunne der så være nogle konkurrencer, hvor de unge kunne få mulighed for at vinde nogle billetter eller AC Horsens ting, men her er det så vigtigt, at de vinder flere, så de kan få deres venner med. Vi ved også, at Søren han tidligere har været ude at uddele de her fribilletter, som ikke har virket, fordi at de unge ikke føler, at der er nok værdi, at man bare får dem udleveret. Så vi tænker, at ved at lave det som en konkurrence, kunne det kunne være lidt mere specielt at vinde dem, især når der er mange om dem. Og det her arrangement, det vil så sørge for, at AC Horsens de får styrket forhold til unge i lokalsamfundet, og de vil få et godt omdømme blandt de unge især. Og de får også mulighed for at få tiltrukket nogle af de her ikke så fodboldinteresserede unge, for ligesom at også få dem med ind og interessere sig lidt for AC Horsens. Og så vil det her arrangement også kunne skaffe en masse af de her nyttejobs, da der jo både er en masse ting, der skal ordnes inden og efter sådan et her arrangement. Hvis AC Horsens holder det her arrangement, så vil det påvirke deres økonomi positivt, fordi de vil få nogle indtægter fra salg af billetter og nogle indtægter fra mad og drikke. Andet forslag det er, at AC Horsens de skal promovere sig ved hjælp af unge. De skal finde nogle unge, friske fyre, for eksempel, der måske er fodboldinteresseret, hvor det er sådan, de kan lave nogle Facebook-opdateringer. De unge fyre de skal så være aktive på AC Horsens Facebook-side, hvor de skal komme med nogle sjove indslag inde på Facebook-siden, i stedet for bare de der almindelige opslag, hvor der bare står "Husk kampen i morgen". Og så skal der være nogle forskellige konkurrencer, hvor der de personer, der så deltager, de skal like og dele det opslag, der er, så det kommer ud i hele lokalsamfundet, hele Horsens, så de unge de bliver opmærksomme på AC Horsens. Ja, og de her promotere, som AC Horsens så skal finde, de skal så gå rundt på forskellige skoler og ligesom reklamere lidt for AC Horsens og give dem noget god omtale og sørge for, at det måske bliver et samtaleemne, som de unge de bruger. Og de skal også sørge for både at komme ud på de her ungdomsuddannelser, men måske også på folkeskolerne, så vi får nogle flere med, og måske også får nogle lidt yngre fra aldersgruppen indover. Derudover synes jeg, at det er rigtig godt, at AC Horsens lader sådan nogle som os, altså klasser, komme ind og se virksomheden, så man kan se virksomheden altså bag fodbolden. Og det kan også give nogle unge en større interesse for det. Det var så de 2 forslag, vi havde til jer, og vi håber, I kan bruge dem, og vi glæder os rigtig meget til at høre en tilbagemelding.